listen while I say. After you've gone and left me crying, after you've gone, there's no denying, you'll feel blue, you'll feel sad, you'll miss the dearest pal you've ever had. There'll come a time, now don't forget it, there'll come a time when you'll regret it. Someday, when you grow lonely, your heart will break like mine and you'll want me only. After you've gone, after you've gone away. Danmark er et dejligt land, og der er mange jazzklubber at spille på, men man kan jo ikke komme hele tiden, fordi der er så mange dygtige, at der er nødt til at være en eller anden form for tur. Hvis man gerne vil spille koncerter og have et orkester, som kan blive ved med at leve, så er man nødt til også at komme til udlandet og spille. Så det håber jeg på, at vi kommer til at gøre mere og mere. Jeg tror, hvis man gør det godt, så kan der være nogle muligheder, fordi der mangler nogle kvinder. Altså, det er meget mandsdomineret branche. Der er også meget fokus på, at man gerne vil have flere kvinder i branchen, der vil lave sådan nogle rigtig fede initiativer med jazz. Nogle gange lykkes det for os kvinder. Det kan også være, at vi nogle gange skal kæmpe lidt hårdere, fordi det kunne hurtigt blive sådan en kliché, når du er kvinde, og du synger. Hvad kan du så? Kan du noget? Now won't you listen, honey, while I say, how could you tell me that you're going away? Don't say that we must part.